Det er virkelig underligt at sidde og snakke til kamera, men jeg gør mit bedste. Hvad er kækket? Jeg hedder Maximilian. Jeg er 18 år gammel, og jeg bor på Frederiksberg. Jeg er sanger. Har jeg sagt, jeg er gammel her? Jeg kan godt lide at tage i byen. Jeg kan godt lide at være hjemme alene. With my cats. Come here. Det ved jeg også, som sådan en kedelig. Jeg er ikke sådan en te-lange. Jeg er ikke kedelig. Jeg dansede altså, da jeg var barn, så klædte jeg mig ud som Michael Jackson. Michael Jackson. Stereotype alert. Mine sange handler mest om sådan der, det er nok mest mit kærlighedsliv. Lige pt. Så går jeg mest, og jeg er i studiet 3-4 gange om ugen, og arbejder rigtig hårdt på mit projekt. Nu har jeg arbejdet på de her sange i et godt år. Og nu er jeg helt tilfreds med det, jeg er kommet frem til. Jeg glæder mig virkelig meget til det her. Det er det her, jeg gerne vil. Jeg tror, det er alt.